Kan du fortælle mig lidt om dig selv? Hvor kommer du fra? Hvor gammel er du? Og hvad laver du så til hverdag? Øhm, jeg hedder Peter, jeg er 32 år gammel. Jeg kommer fra Aarhus. Lige nu har jeg ikke noget job, men leder efter et job. Og så tænkte jeg, at muligheden vil være andet sted, og Mhm. det er derfor, jeg er ved dig. Helt sikkert. Jamen, hvordan hørte du så om The Great Escape, og hvad motiverede dig til at blive medlem? Facebook var en rigtig god indikator. Der kunne jeg se, at I havde, hvad siger man, reklameret med det derinde, og tænkte, måden du snakkede på, og tingene kom op på, så meget mere legit ud end meget alt andet, man ser. Mhm. Så jeg tænkte, jeg vil prøve at skrive, og kommunikationen var også ikke så robotagtigt som alle andre. Det var meget sådan clean og ikke noget pis der. Mhm. Så tænkte jeg, det var det, jeg skulle prøve. Helt sikkert. Jamen, hvordan passer trading så ind i dit schema, sådan med hensyn til dit liv, som sådan en eller anden form for jobposition? Og hvor længe har du så været medlem? Jeg har været medlem siden den 1. april, så vidt jeg husker, cirka omkring. Okay. Og det er ikke en aprilsen. øh, det, der passer ind for mig, det er jo, at jeg har jo egentlig masser af tid til at prøve at sætte mig ind i, hvad er det, der bliver smidt ud og bliver sagt. Men lige så meget af, hvis jeg skal noget, så har jeg jo telefonen ved hånden og kan se og følge med på, ligesom, hvad sker der. Så det passer perfekt ind i en travl hverdag, jeg nu har, når jeg har også har børn. Helt sikkert. Og så det 1. april, så du har været her i 10 dage? Ja, sådan cirka. Helt Ja, over. det tog mig lige lidt mod på at starte, fordi jeg skulle lige have min mavefornemmelse i orden. Og så skulle jeg, tror jeg bare, jeg skulle ud af min comfort zone. Ja, Så jeg tog springet, og så blev det til, at det var det, jeg skulle. helt sikkert. Jamen, hvor meget starter du så ud med? Men jeg startede ud med 600, og så kunne jeg godt se, at fordi jeg ikke har noget job, og hvordan situationen så ud, så trak jeg halvdelen tilbage. Så rundt regnet har jeg jo så 300, som jeg startede med 600 og prøvede at vinde lidt og tabte lidt, og så 300, og så gik det jo godt, og der var lige en periode, hvor markedet ikke var med os. Øhm, og så tænkte jeg, at jeg prøver noget selv. Øh, og jeg fatter ingen skid af det endnu. Øh, så det gik lidt galt. Øhm, så nu har jeg valgt at bare stole på processen. Helt sikkert. Så er det korrekt forstået, du satte $600 ind, og så hævede du 300 tilbage til din bankkonto, og så Ja, havde du bare 300, som du trader med. Det er ja, korrekt. lige præcis. Helt sikkert. Og hvor meget har du så tjent indtil videre? Jamen sådan overall, udover min, hvad siger man, måden jeg ligesom gik rogue på og prøvede noget selv. Fordi når man ikke har noget job, så bliver man også lidt ivrig. Så ud over det, jamen, så har jeg vel tjent, så ved jeg ikke, lige omkring $100, tror jeg, på 10 dage. Helt sikkert. Det er da også udmærket. Det skal du også klappe dig selv på skulderen for. Man skal Jeg også er huske, også meget tilfreds. man skal også huske at sådan, jeg ved, det kan være meget nemt at sådan sammenligne sig med andre og det ene og det andet, men man skal også huske på, at du er et unikt menneske. Du er på din unikke rejse, og det tager den tid, det tager. Og det er jo langt fra dårlige resultater, at du er gået for $300, og så har lavet $100 profit plus minus. Det er jo trods alt 33% af din account balance. Og det er jo rigtig, rigtig flotte resultater. Så det skal du give dig et klap på skulderen for. Det vil jeg godt give dig i hvert fald. Jeg giver dig et Tak skal du have. digitalt. Du får et digitalt del. Tak skal du have. Tak skal du have. Jamen, hvad kan du så bedst lide at være medlem af The Great Escape? Jeg bedst kan lide ved det. Jamen, det er egentlig, for at være helt ærlig, og det lyder lidt fedt, jeg tror faktisk, det er din energi, du lægger i det. Et er, at man kan tjene penge, men man skal også kunne mærke noget fra den, der lærer en noget, eller ens coach, lad os kalde det det. Hmm. Øhm, og det der gensidige noget, man kan skrive til dig og spørge om noget, og så svarer du igen. Det giver sådan en tryghed. Det er lidt en tryghedsnarkoman for mig, så det er super vigtigt. Så det er nok det bedste, udover at jeg kan tjene penge og lære noget af det. Men det er nok det bedste for mig, og det gør mig så meget mere tryg i det, og så har man ikke sådan en ulmen ned i maven.
Helt sikkert, helt sikkert. Det er jeg glad for, at du synes. Det er også vigtigt for mig, og jeg tror, at det er sådan, hvis jeg viser dig min skærmtid, så tror jeg, at din hjerne vil gå i baglås. Altså, jeg har næsten min telefon hængende på en halskæde rundt om mig. Øh, men det er også 26 timer i døgnet ud af 24. det er sådan noget, jeg har opfundet timer i døgnet. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg har gjort det, men det er fandme sket. Øh, men jeg nyder det jo også. Jeg synes, det er ultra fedt. De små og de store profitter, og bare det, at jeg kan vise nogen, at okay, jeg er ligeglad om det er $30, men du har tjent 200 kroner på at trykke på nogle knapper på din skærm. Der er en eller anden faktamedarbejder ude i Danmark, der har arbejdet 2 timer af hans liv på at stable tomatdåser, på at gøre det samme, du har gjort ved at trykke på 2 knapper. Og hvis jeg kan sådan være med til at bare få en person til at indse, at det her er også en virkelighed, der eksisterer, så føler jeg, at jeg har lidt fået sådan en purpose, forstår du? Så det er min måde at ligesom give tilbage på. Det synes jeg er topfedt. Ellers så havde jeg ærligt talt heller ikke brugt lige så lang tid på det, som jeg gør. Det er fedt, du giver noget igen af din viden. Jeg synes, det er vigtigt, at man gør det på den måde. Når jeg forhåbentlig bliver bare halvt så god, øh, det kommer nok, håber jeg, så har jeg da også tænkt mig at give noget igen. Altså, nu kan jeg nok ikke give dig igen, men så give andre noget, at de kan gøre ved, for du har fuldstændig ret. Det er vitterligt 2 til 3 knapper at trykke på, og du kan hurtigt tjene det, som en medarbejder tjener her på 2, 3, 4 timer måske, alt afhængig af, hvordan markedet går, ikke? Helt sikkert, helt sikkert. Hvilket aspekt af The Great Escape synes du så er mest værdifuldt, og hvorfor? Kan du beskrive, hvad mener du med aspekt? Ja, men bare de forskellige elementer. Er det signalerne, hvor nemt det er? Er det undervisning? Er det supporten? Er det hvilken del af The Great Escape føler du er mest værdifuld for dig? Okay. Det aspekt, jeg synes, der er mest værdifuldt for mig, det er nok, at det hele er så nemt. At der er jo, som sagt, der er jo tonsvis af ting derude, og der er mange ting, der kan være svære og sådan noget. Men her er det meget simplificeret. Du har lavet dine opstartsvideoer, hvor man forstår det. Og det er bare så nemt at gå til. Altså, du behøver ikke flere 10.000 kroner for at starte. Altså, du behøver et lille beløb, som jeg tænker rigtig mange kan være med på, og så bygge det stille og roligt op. Man skal ikke forvente, at du bliver mange millionærer, eller tjener 10.000 på en time, eller noget andet i den stil. I hvert fald slet ikke endnu, men lidt avler mere, ikke? Og jo mere du får, jo mere kan du tjene i sidste ende. 100%. Øhm, Du er fuldt ret. så det er helt sikkert det der med, at hvor simplificeret det er, altså hvor nemt det er at gå i gang med det, og hvor nemt du har gjort det at lære det, du gør der. Helt sikkert. Jamen, hvad er planen så for fremtiden? Har du sat dig nogle målsætninger? Ja, mine målsætninger er, at når det kan komme dertil, hvor jeg føler, at når der er nok til, at jeg kan blive ved, uden jeg skal tænke over, at nej, trækker jeg noget ud af andet, så bliver det første nok bare at tage en tur til Italien med min familie. Det har fruen snakket om længe. Jeg vil gerne lade mine børn opleve det, for jeg har også været i Italien før, så det bliver helt sikkert det. Det glæder mig til at høre om, min ven. Det glæder mig til at høre om, når det sker, fordi det sker. Du har gejsten, du har energien, og vigtigst af alt, så har du disciplinen. Og jeg kan også mærke på dig, at du ikke let giver op. Og det er det vigtigste element, fordi i slutningen af dagen, jeg kan komme med den bedste undervisning i verden, og det bedste kursus, og det bedste bla bla bla. End of the day, jeg kan kun vise dig døren. Det er 100% dig selv, der er ansvarlig for at gå igennem den. Så selv den dag, du når alle de ting, du vil, jeg er kun en lille procentdel af det. Det er faktisk dig selv, som du kommer til at takke for det. Og det er uafhængigt af mig. Jeg kan dø i morgen, og du kan stadig nå alt det, du vil, så længe du fortsætter, du bare nægter at acceptere et nederlag. Og det kan jeg mærke på dig, at du har den energi, at du går til den, og du går til den, og det skal nok tage dig rigtig langt. Om det bliver
Med det her, om det andet, om det tredje, livet handler bare om at blive ved med at få tæsk, og blive ved med at rejse sig op og sige, I kan ikke få mig til at blive liggende ned. Og det tror jeg på, du har, og det er det vigtigste. Ja, det er også det, jeg stræber efter, fordi jeg plejer at sige til mig selv, hvor intet våger, intet vinder. Mm. Og altså, du kan heller ikke, du kan jo ikke, hvad siger man, undgå du kan jo ikke 100% aflæse markedet, det kan man jo ikke. Og du kan jo ikke undgå, at der kommer små nederlag. Nogle gange kommer der måske et større nederlag, men som du selv siger, er bare nødt til at rejse dig op, fordi det er jo ikke slutningen. Du har bare lært af, hvordan overledes til det næste gang, eller næste gang igen. Og så 100%. er det en anden slags nederlag, og så rejser vi os op for det. Lige Det nøjagtigt. hele er en læringsproces igennem det hele. Det gælder jo ikke kun det her, det gælder jo generelt. At leve er jo en læringsproces. Lige Så er det nøjagtigt. bare et spørgsmål, hvordan du vil gøre det. 100%. Det er også derfor, din risk management er så vigtig. Fordi uanset hvor dygtig du er en trader, så er losses inevitable. Der findes ikke en eneste investor eller trader på den her planet, der ikke har tab. Og det handler faktisk om at planlægge efter at forvente tabene. Fordi når du så kører korrekt risk management, men ved du hvad, så kommer vi i en hård periode på et par uger, og ved du hvad, det er så fint. Vi kan jo, hvis man kigger på det sådan rent matematisk set, så kan du jo være i tab, hvad, 20 uger om året. Men hvis du bare er i profit, altså for sådan balanceret profit versus tab, i 30 uger om året, jamen på årlig basis, så er du profitabel. Og det er derfor, det er vigtigt at holde en kongruens i ens risk management, så man ikke bare går helt bananas. Og netop som du nævner, det der med at have tålmodigheden og forventningsafstemme, så man ikke bare tror, at ja, nu sætter jeg $300 ind, og næste uge, så skal jeg ringe til Rico og spørge, om han kender nogle gode Lamborghini-forhandlere i Dubai. Det er ikke sådan, livet fungerer. Man skal lige Det var slappe af. fedt. Ja, det er, hey, prøv, hvis det var op til mig, jeg ville kraftedeme ønske, at jeg bare i morgen kunne poste 7.000 profitable signaler på en gang, og vi alle sammen bare lå og havde millioner. Men det er ikke sådan, livet fungerer. Vi skal lige være tålmodige, og vi skal lære. Og det vigtigste er jo bare, at vi er på den, hvad skal man sige, den rette vej. Og så kan man, om det er en halv procent bedre den ene dag, den ene procent der, det vigtigste er bare, at vi har progress dag efter dag efter dag efter dag. Og så er der måske nogle dage, hvor vi er lidt dovne. Fint nok, dagen efter, så må vi lige hive os selv i ørerne, op igen, tage dig sammen. Og sådan Lige bliver man præcis. ved og ved og ved. Jeg er ikke selv, altså, jeg er ikke noget specielt. Jeg er født og opvokset på Nørrebro i en ganske almindelig familie. Jeg vil ikke sidde her og komme med sådan en sob story med, at jeg er lusfattig familie. Men på samme tid, så var det ikke bare sådan, at da jeg ville have den nye Game Boy, så var det bare, yes, det fik man bare. Så skulle man lige vente lidt, og mor og far skulle gøre, hvad de nu kunne. Men alt, hvad jeg har, det er et produkt af, for at være ærlig med dig, uendelig mange tab og nederlag, hvor jeg bare har, is what it is. Nu prøver vi igen. Ja, lige Og præcis. og det er det, man skal holde fast i, uanset hvad man laver. Om det er selvstændige tømrere, om det er Forex, om det er e-commerce. Det handler bare om at blive ved med at tabe, indtil du vinder. Og det er jo der, du lærer noget. Det er, når du har tabt. Altså, 100%. du lærer sjældent, at du, som du selv siger, bare får en Gameboy, eller du vinder, eller får $100 profit. Det lærer du ikke noget af, typisk. Altså, det er jo den anden vej, du lærer noget af. Du er nødt til at blive sparket på røven for, undskyld mit sprog, men sparket på røven for ligesom at, okay, hvor lavede jeg min fejl henne, ikke? Og så ligesom bare komme i gang igen. Helt sikkert. Du har fuldkommen ret. Hvilket råd vil du så give til nogen, der overvejede at join The Great Escape? Råd, jeg vil give, det er at gøre det. Først og fremmest så gør det, men gør det, hvis du har mod på at lære noget nyt. Du skal ikke tro, at det bare er altså, for sjov. Altså, man kan gøre noget ud af det. Alle har forskellige mål, om det er at købe en Gameboy eller Playstation, eller om det er digitalt, som vi gerne vil. Og, jeg tænker, at rådet er, gør det, hvis du har et mål om at vil have lidt mere frihed. Øh, fordi så er det jamen, super nemt. Altså, og en vej at gå. Og det vil jeg helt sikkert være noget, jeg vil anbefale. 100%.